Hej, og velkommen til den første omgang live, det jeg har i gryden på stegepanden. I aften har jeg lavet mad til N, H, A og jeg selv. Og det mad, vi skal have, det skal vi have af 2 omgange. Den første omgang, den skal vi ikke have. Den skal vi have først. Men vi kan lige se på, hvad vi serverer for N og H og A her senere efter det første. Det her, det er krebinetter i løg. Broccoli-krebinetter faktisk. Vi har taget en masse af fehårene fra fra broccolierne og puttet det ind i krebinetfarsen. Og så har vi stegt det på panden sammen med nogle løg. Og det her over, det er så sovs nummer 2. Der har vi taget smør og mælk og sådan noget pulver. Så vi rører. Og nummer 1, den brændte på, så vi lavede nummer 2 i stedet for. Der er ikke så meget mælk tilbage, men heldigvis har vi meget remoulade. Her har vi så herricot verts. Det skal vi have til med nogle hvidløg, som 5 fede hvidløg, vi har pillet og puttet ned i hvidløgspresseren. Taget ud over, gjort sådan her, så har jeg det med en lille tricks. Det er fordi, at noget af den lækre hvidløg ender til ned i hvidløgspresseren. Så tager lige det sidste og skraber det med en kniv og får det med. Det er nogle gange nogle lidt store stykker, men når man elsker hvidløg, så sker der ikke noget ved det jo. Hernede ser vi så pomfritter, gigant. Nogle vi har købt på Frost, så har vi lavet den hernede. I 2 lag har jeg valgt at gøre det, fordi at, så er jeg vendt på midtvejs. Så bliver de bare lige lidt bedre, ikke? De dufter sådan lidt af færgefritter her i dag. Nå, men lad os gå ind og kigge på forretten. Herinde står forretten. Den er anrettet til 4 personer. Vi har valgt at anrette den i 4 glas. Det er rejcocktails, og det er blevet lavet på bestilling. Sådan er det tit nogle af de aftener, hvor jeg laver mad til vennerne, så hører jeg lige, hvad de har lyst til at få, og så laver jeg det. Og så står der lidt ekstra dressing her, og en slikkersparsalat, som passer rigtig godt til rejcocktails. Når man skal have det, så kan man få det lidt, hvis man vil have lidt ekstra. Og det er en let forret, så den fylder ikke så meget i maven, så man bliver mæt inden vi skal have ret nummer 2. Derudover skal vi bare hygge os og fejre, at det endelig blev tid til weekend, og at vi kan bruge lidt tid, hvor vi ikke behøver at tænke på vores bøger og vores arbejde og alle de opgaver, der skal laves i en travl hverdag. Så jeg vil ønske alle en god fredag, og så glæder jeg mig til næste gang, der er live fra det, jeg har på stegepanden. Ha' det godt. Let's.